Fuck, jeg er sulten, mand. Sin shawarma. Tænker du det samme som mig? Yeah. Må hente penge til en shawarma. Shawarma. Ja. Får jeg ikke shawarma, så dræber jeg mig selv. Jeg dræber fandme mig selv. Jeg dræber mig selv. Hvorfor? Fordi jeg får shawarma. Jamen, Mustafa, jeg hopper ikke med lige her. Nej, du har ikke. Du lyver bare for. Nej. Hold nu kæft. Det gjorde ondt. Pengene er lige her. For fuck's sake, man. Bubs, vi skal op og have noget shawarma. Og jo, i godsmuster. Vi skal have noget shawarma. Og det er nå. Det er hans tvilling. Hvad? Det er hans tvilling. Du er sgu da ikke min tvilling. Ja. Du er min ven. Du er min Nej, men jeg er hans Mustafas tvilling. For satan. Kan du huske? Nå! Fordi han er død. Lach, det var jeg glad for. Han vil hele tiden have shawarma. Sådan en lille fed svin. Han vil hele tiden have shawarma. Han vil ikke have andet end shawarma. Hvad fanden laver du? Eller salt i sin fandfag. Jamen, nu er vi heroppe, og nu skal du have en pølsemix. Jeg skal have en rullekebab. Du skulle have kebabmix, ikke en Kebabmix. Og vi vender tilbage, når maden er kommet nu. Vi får mad. Så skal du bare æde. Og vi vender til maden. Så sidder vi her og, og halvspiser min shawarma. Jeg tror, vi har været her i en time eller noget. Sikkert. Det jeg mangler så meget. Jeg er så lidt, og jeg har ikke spist det færdigt nu. Jeg mangler. Ja. Men vi tager ikke mere dressing. Jeg lægger snart mere dressing på min kebab. Jeg får lyst til at bøse nu. Men jeg får bare lyst til at bøse det. Gør det. Jeg ved, hvordan man gør. Får du lyst til at bøse, men du kan ikke bøse. Kan du ikke finde ud af at bøse? Men jeg kan ikke sådan lave bare sådan helt til Der var falske bøser. Ja. Kan jeg. Er du færdig? Jeg kan i hvert fald ikke spise noget pomfrit. Må jeg lægge den så oveni? Men Ej, så godt. wow. Så. Og så drikker vi. Jeg er dårlig nu. Jeg havde bare, når dagen går så hurtigt. Hvis det var lørdag. Du vidste, det var lørdag hver dag. Så når man vågner op igen, ja, det var lørdag. Når man vågner op igen, lørdag. Nej, det gode er... Det kalder man for sommerferie. Nej, ikke det vil være lørdag hver dag, men at skolen ikke findes. Yes, man. En bøs. Yes. Idiot. Fanden, mand.
Hey, mine læber er helt røde. Shawarma. Jeg glor på, mand. Jeg skal til at købe en shawarma. Hvad drikker du? Fanta. Så har vi sgu spist, og ja, det var den her Episode. Hvis I vil have flere. en episode, hvor vi laver mad, eller spiser mad. Skal vi lave mad med? Skal vi lave mad? En dag. Skal vi? Ja, en dag, det kan vi godt. Så vi godt hjemme hos mig, vi kan købe nogle kage. Og så lave en kage. Ja, det kan vi. Næste gang, det bliver hjemme ved Mustafa. Ja, måske. Eller for... Nej, ikke Mustafa. Mustafa er jo død. Mustafas tvilling. Nå ja, der er en glemt. Det er fordi, vi er så meget tvilling, ikke? At vi ikke kan fatte det. Ja. Så, ja, så skal vi lige hen og se, hvor Mustafa er. Det gør vi nu. Da. Vi har spist shawarma. Hvad? Har I ikke givet til mig? Nej, fordi du er jo død. Jeg prøver at sige, at du havde pengene. Eller vi havde pengene. Så jeg spiser med din tvilling. Nej. Har du flere penge? Nej. Fuck dig, mand.